Så må I gerne sætte jer ned i publikum. Jeg husker det. Jamen, så fik vi sat punktum for den sæson, og håber at se jer igen i en ny sæson. En forudsætning for at få holdene til køre er at have dygtige instruktører, som har lyst til at bruge noget af deres fritid hver uge. Det skal siges, at vi har en instruktørstab, som er entusiastiske, stabile og har lyst til at dygtiggøre sig på kurser, og det smitter også af på holdene. De kan ses ved, at gymnasterne er meget mødestabile. Desværre skal vi i år så sige farvel til 3 instruktører, Mie, Camilla, og som er instruktør på rollingerne, og Rikke, som er instruktør på mixerspringholdet. Men vi håber, at I har lyst igen på et senere tidspunkt til at undervise her i TIF. Og så vil jeg gerne lige have lov til at nævne, at på det årlige generalforsamling, der blev vores instruktør for rollingerne, Dorte Klingskov, valgt til årets leder i TIF. En stort tillykke til dig, Dorte. Og så er det, hvis der skulle sidde nogen her imellem i dag, som nu I har set det her i dag, og vores gymnaster kan, og godt kunne tænke sig at bruge kræfter på et hold, eller være med på et hold som gymnastikinstruktør, så skal I bare melde jer. Og så vil jeg gerne se instruktør, hjælpeinstruktør og bestyrelse heroppe, og sige tak for indsatsen og samarbejdet, som I har ydet den sæson. Og vi i bestyrelsen ser frem til endnu en god sæson. I ved nok, hvem der er instruktør, hjælpeinstruktør og bestyrelse. Kan du starte med den? Det er dig, der skal have i dag. Og det er sammen, så den starter lige med det samme, så det er meget mere stemme. Hvis der er nogen, der er forsanger, og det er sådan, at klikke op på de oplevelser. Vi skal lige have lidt ro. Vi skal lige have gymnasterne bag fanen. Kom. Vi starter. So